Hej, velkommen til 3 Minutters Bibel. I dag der skal vi høre Paulus, der fortæller om sit møde med Ananias, efter han har mødt Jesus på vejen til Damaskus. Det finder vi i Apostlenes Gerninger, det 22. kapitel, og fra vers 12 til vers 16. I byen boede der en mand, som hed Ananias. Han var en gudfrygtig mand, der efterlevede vores jødiske lov, og han var meget respekteret af alle byens jøder. Han kom hen til mig og sagde, bror Saul, få synet tilbage. I det samme kunne jeg se igen. Videre sagde han, Gud, vores forfædres Gud, har udvalgt dig til at kende hans vilje. Du skal få lov at se den retfærdige og høre ham tale til dig, for du skal fortælle hele verden alt, hvad du har set og hørt. Hvad er der nu mere at vente på? Rejs dig op, lad dig døbe og få dine synder renset bort ved at bede om Herrens tilgivelse. Så her, der fortæller Paulus så videre over for folkemængden i Jerusalem, hvordan han altså hele tiden har kæmpet for og levet under loven, levet og tilhørt og tjent Gud, og nu har han så mødt Jesus her. Og der er sådan noget smukt i, at først så den her mand, Paulus, som var en skriftlærer i en af farisæerne og rejste rundt med breve til at kunne fange de her kristne her. Han havde nogle folk med sig, og da han blev slået af blindhed der blev det jo sådan en erstatning for, at han hed til at have været åndeligt blind, ikke set, at Jesus var kommet som Messias. Nu blev han fysisk blind, og han måtte ydmyge sig selv der ved at lade de folk, som ellers fulgte med ham, lede ham ved hånden, fordi han ikke selv kunne se, hvor han gik hen. Og så kommer han til Ananias, en disciple i Damaskus, en af dem, han forfølger, en af dem, han i virkeligheden var sendt ud for at arrestere, som godt nok var jøde og levede efter de jødiske lov og regler, men når vi læser om det i kapitel 9, så står der også, at han var en disciple, altså en efterfølger af Jesus. Og der er noget smukt i det, at han jo der, en af dem, han var egentlig var sendt ud efter, var faktisk ham, der kom til at lede ham videre ud af både den fysiske blindhed, men også den åndelige blindhed i at se Jesus. Så Ananias, han får et syn, inden de mødes her, og en af de ting, han ser, eller en af de ting, han i hvert fald siger til Paulus her også, det er i virkeligheden et ord, som passer rigtig godt på enhver, der tager imod Jesus og følger ham, og det er her i fra vers 14, hvor der stod, som vi læste lige før, Gud, vores forfædres Gud, har udvalgt dig til at kende hans vilje. Du skal få lov at se den retfærdige og høre ham tale til dig, for du skal fortælle hele verden alt, hvad du har set og hørt. Der ligger altså både det privilegie, at når man tager imod Jesus, når man ydmyger sig, vender om fra sine gamle veje, som der også sker her, og man bliver renset og får syndernes forladelse, så får man det privilegie, at man skal få lov til at kende hans vilje, at det er Gud, der har udvalgt dig, og vi skal kende hans vilje, og vi skal få lov at se ham og høre ham tale til os. Men der ligger også en opgave i det, og det er at gå ud og fortælle til andre, til hele verden faktisk, om det, du har set og hørt. Det, at du har set ham og hørt ham. Og der ligger jo faktisk en styrke i, at vi kan godt gå ud og fortælle om teologi, vi kan godt gå ud og fortælle om det, vi læser osv., men der er en meget, meget stor styrke i at fortælle din oplevelse. Ligesom Paulus, han gengiver sin oplevelse i det, vi læser i de her dage om at møde Jesus. Så når du går ud og fortæller din oplevelse af at møde Jesus, så gør det noget stærkt, så er det noget, som man ikke bare kan afvise og sige, det er jo bare teologi, eller det er en måde at se på det. Så er det din historie, og den historie, det du har oplevet i det, at du har set Gud, mærket ham, følt ham, mødt ham. Når du fortæller det til andre, så er det en fantastisk styrke i det, og det var det, jeg bad dig dele om i går, altså din oplevelse af, hvordan du mødte Jesus, eller han mødte dig måske, og gjorde du det ikke i går, så synes jeg vil give dig chancen til det igen i dag, netop fordi der er, som sagt, en utrolig styrke i din personlige styrke til andre, kan hente opmundring til at kan måske endda lede nogen, der ikke kender Jesus, til at kende Jesus. Så del den lige her, hvis ikke du gjorde det i går, og ja, så glæder jeg mig til at læse den igen. Og så husk på det her ord her fra vers 14 og 15 her i Apostlenes Gerninger 22. kapitel. Det er bestemt også til dig. Tak fordi du kiggede med i dag. Jeg håber, vi ses igen i morgen. Gud velsigne dig. Hej.